de skal også gå med. Nej. Det er snart bare bakker. Jeg har fået det, hvis du skal mæssigt på, så bare. Jeg skal også have en bakker på. Det er der også lige at presse den til det sidste. Men vi skal bare lige have 50 i to sidste også. Det er egentlig skridt sikkert det her alligevel. Ja. Jeg tror ikke, han kommer med ham der. Kan du holde den her lidt? Eller fryser du om fingrene så? Jeg skulle lige skjule hånden med. Jo, hvis det ikke er vådt. Det er jo længe, den ligger inde faktisk. Så du kan bare gå ind, hvis det er koldt. Jeg vil bare gerne se det her. Det har jeg glædet mig til. Prøv at se, den fylder den med vand faktisk op morgenen. Tilbage i gummibåden, den er der. Arbejdet dernede. Ja. Med at få den skub. Ja. Og det er Osen, det er som helt tåge.